Over i Vestjylland lå der engang en af landets mest ejendommelige landområder. Det var en af Nordeuropas største råskove, Veststadil Fjord. Oprindeligt var terrænet en fjordarm, der fra selve Stadil Fjord skød sig op imod nord, lige inden for klitrækken. Foruden fuglene havde råskoven også en bestand af firebenede dyr. Der var for eksempel en masse ræve derude. Disse ræve de havde små huler ind i dæmningerne eller ind i små forhøjninger i terrænet. Gravene var ikke dybere, end hvis man trådte oven på en af rørene, så kunne man træde igennem ned til røret, og man kunne række armen ind og trække valpen op. Ude på dette store og ejendommelige terræn har jeg haft den lykke igennem cirka 30 år og har lov til at færdes med bøsser og fiskestang med fotografiapparat og kikkert. Jeg havde en lille hytte derude, bygget på en af tangerne, der gik ud i et af dybene. Den lå lige midt i hele historien, tog man en passer og fandt midtpunktet ude, så tror jeg, man ville ramle lige oven ned i hytten. Og denne hytte, den har været mit paradis på jorden. Den var lille og beskeden, bygget af træ og tækket med strå. Men den har været rammen om mine jagtkammeraters og mine skønneste minder. Derude har vi haft dage i frihed og i herlighed, dage som konger kunne misunde os. Og derover har jeg taget på alle årets tider. Ligegyldigt om det har været sommer eller vinter, forår eller efterår, og så har jeg tilbragt mine ferier derude. Kunne man ikke jage derude, så kunne man altid fiske gæder ude i dybene. Var det en varm sommerdag, når gæderne ikke ville bide, ja, så kunne man bade i havet, eller se på fuglene, eller bare gå og have det rart derude. Det var i virkeligheden det eneste sted, hvor jeg kunne koble fuldstændig fra. Hvor alt det, man arbejdede med til daglig, blev fuldstændig skubbet til side, og hvor man bare levede. Men hvor længe var Adam i paradiset? En dag fik jeg at vide, at nu skulle den kultivering, som englænderne havde forsøgt for cirka 100 år siden, nu skulle den fuldføres. Det er jo sådan her i vort lille velfriserte land, at næsten intet af det, der kan bringes under plov, får lov til at ligge. Og desuden siger man, at nu er de danske landmænd blevet så dygtige, så de kan avle selv i det rene bare sand, blot man ikke sænker grundvandet for dybt og tilfører alle de næringsstoffer, planterne kan have brug af. Derude der fiskede der ånder i ro og ubemærkethed. Det var et dyr, vi næsten aldrig så. Det kunne hænde, at fiskeren fangede en i sine ruser en gang imellem, men ellers var det kun om vinteren, når der var sne, at vi kunne se, der var ånder, og at der var en hel del ånder. Der kunne man se, hvordan de trak veksler fra våge til våge derude i strømmen. Og det var også kun på den tid, man kunne drive odderjagt, hvis man kunne spore dem ind. Jeg ved aldrig af, at der for eksempel nogensinde under andre jagterne er skudt odderet over. Men jeg bestemte dengang, jeg hørte, at denne kultivering skulle finde sted. At jeg ville lave en lille film derudefra, der viste, hvordan det terræn så ud for hende. Viste lidt af det rige fugle- og dyreliv, der rørte sig derud. Og jeg har også taget nogle af planterne med, fordi det også i botanisk henseende var et så interessant landområde. Og der var én ting, jeg beflintede mig for, da jeg lavede filmen. Jeg kan nemlig huske, at da jeg engang for mange år siden for første gang fik det værk, der hedder De Jyders Land i hænder, der gav jeg mig til at blade i det, fordi jeg ville se, hvad værkets forfatter, Anton Fritz, en mand, der kendte sit land ud og ind som næsten ingen anden, jeg ville se, hvad han havde fået ud af det landskab derude,
som jeg syntes var et af landets allerskønneste. Og jeg fandt det også, at Knud Friis var stået op på en klittop og stod og så ud over terrænet, sådan som jeg har gjort det mange hundrede gange. Og han skriver, at han foran sig ser et land med bølgende rørskov, gennemvævet med vand. Længere inde løfter landet sig med gårde huse spredt ud over. Hele egnen, skriver han, har et vist præg af velstand, men ellers er det trøstesløst kedsommeligt derude. Det var det, han havde fået ud af det. Jeg ved simpelthen ikke, om jeg blev skumt. Jeg tror det egentlig ikke. Jeg tror nemlig ikke, at en mand, der er født og opvokset på Djursland, der er vant til bindingsværksidyl i blomstrende æblehaver, at han kan forstå den vestjyske natur. Det kan han sikkert ikke. Men jeg prøvede, da jeg lavede filmen, at vise, at selvom et landskab kan se trøstesløst kedsommeligt ud, hvis man betragter det overfladisk, så er det aldrig nogensinde, hvis man dykker ned i det og tager detaljerne frem. Der findes nemlig ikke i den danske natur en plet så dødkedelig i sig selv, uden at den i sig rummer en helt lille verden af liv og af skønhed. Hemmeligheden er så bare, om vi forstår at finde denne skønhed frem. Jeg skal herefter gå over til at vise filmen om et stykke Vestjylland, der forsvandt. En tidlig forårsdag vi er derude. Vi går på dæmningen langs en af kanalerne fra englændernes tid med de gamle faldefærdige broer. Forårsblomsterne er ved at titte frem. Følfoden her er den første, der kommer. Kom man for eksempel derud en forårsdag, så kunne man slet ikke undgå at lægge mærke til den fuglerigdom, der var derude. Frøerne har lagt æg. Kender alle disse store gelé-ansamlinger med frøæg, der ligger i vandet ved forårstid. Og så er det forårsrengøringens tid. Også i en jagthytte skal det gøres rent, og det sker nu. Møblerne er beklædt med rævebælge. Nu vil damerne jo ikke bruge ræveskinskåber mere, og så må vi bruge bælgene på anden måde. Renskinnet, der ligger foran kaminen, bliver rystet, og det er jo ikke bare for storheds skyld, der bliver gjort rent, kan de nok se. Og efter bliver frokosten fanget og tilberedt. Vi har en overenskomst, der gælder derude, at der må vi kun spise det, vi selv fanger, fisker eller skyder. Det vil sige, tilbehøret må vi købe, og det kan som godt blive dyrt, men grundforet skal vi altså selv fange. Så det er altid spændende, om vi får animalsk føde til frokost. Men det går. Her var en dejlig aborre. Og sådan en nyfanget stegt aborrefilet med persillesauce og nye kartofler. Det er noget slet det, der sig skidt til, som de siger derovre i Vestjylland. Næste gang er der ordentligt købet 2 på, så er frokosten ved at være reddet. Det er sjældent, jeg tager helt alene derover. Det sker. Men i reglen har jeg nu en slave med til det grovere arbejde, som at gøre fiskestand, skrælle kartofler, vaske op og alt det her ubehagelige. Det er som ofte set de jagteleverne, der kommer med, og selvom de må slide, mens jeg selv nyder livet inden for sæsonen, så er der aldrig nogen, der protesterer, når vi skal derud.
Han her har levet nede på New Zealand nogle år, helt ude i det vilde. Og han skrev til mig, at noget af det bedste, han havde lært på Kalø, det var alligevel den her madlavning derude i hytten. Det høstede han umådelig gavn af nu. Det var gamle ven Mogens. Jeg var ude til hans fødselsdag for et par vintre siden, sidst i november. Det var hans 88-års fødselsdag. Og jeg var ude og sige ham det sidste farvel før jul. Han døde juleaften. Men lige til vandet forsvandt. Og da han var 86, var han oppe hver eneste forårsmorgen klokken 3 for at se til sine roser. Og han kunne for alt i verden ikke forstå, at der var nogle mennesker, der kunne lide at sove til flot på både 6 og 7. For de sov sgu så det rørende ved at sige. Herude går træerne ikke opad, går østpå. Den bærk har jeg plantet for godt 30 år siden, og den er ikke blevet særlig stor. Den kravler hæmmet af vestenvinden østpå ud over kanalens vand. Og det er sådan en tidlig forårsdag. Vi er ude for at fiske gædder. Knægten her er en nybegynder, og han har ikke rigtig heldet med sig. Så må mester selv til. Så var det ikke så forfærdeligt længe, før det giver bonus. Det er en dejlig gede på cirka 6 pund, der er gået på. Så ved jeg godt, at der er nogen, der runker på næsen af gæder. Men det skal man absolut ikke gøre. Det skal bare laves til med kærlighed og omhu, sådan som de altid bliver det ude i hytten. Her har vi en af vores almindelige fugle derude fra, den store eller den toppede lappedykker på sin svømmende red. Den er så lav, så en er altid pjaskvåde, men de bliver rodet ud endda. Og en anden, endnu mere almindelig fugl, blishønen eller den sorte vandhøne, kendt fra alle vores ferske vand og fra brændvandsområderne forresten også. Også den bygger flydende rede. Men her er reden i hvert fald så høj, så ægene altid ligger tørre. Der var en masse ål derude i terrænet. Og det er det, man kan drømme om i vinterens kulde, og sidde sådan en lyn sommeraften med pipen tændt og med ål. Her er et pragteksemplar af slagsen. Den vejer 3 pund. Den er for stor at stage. Den skal laves til ruleål, eller ål i gelé, eller også skal den røges. Det går hjem med fangsten. Der bliver ålen gjort i stand. De fleste skal spises til aften, og resten bliver saltet hen til bedre tider. Men det er rent utroligt, hvad man kan æde med stegt ål, når man har gået derude og vanket en hel dag i røren. Og så fotograferes der fugle. Og her er det jo mosetærnen eller blåtærnen, der findes, hvor eneste ferskvandstærne, der i særlig grad hører Vestjylland til. Den ligger på sin rede på hængedønd mellem vandrandunkler og bukkeblad. Næst efter kommer der en sjældenhed, desværre, det er storken. Forhen havde vi tusinder. Nu har vi cirka 100 ynglende par tilbage i hele landet. For mindre end 100 år siden var der en landsby nord for Randers, der havde ikke mindre end 139 par. Altså betydeligt flere, end vi har i hele landet nu. Og storken hører jo desværre til de fuglearter, som vi må se i øjnene, der antageligt vil forsvinde. Gennem kikkert står der nogle mand og ser hen på brugshandernes skovplads, hvor de flotte kokke kæmper. De har halsfarver og kraver i alle mulige farver, de er varieret så stærkt, at man meget dårligt finder 2 dage helt.
kærul og trævle kroneblomster. Og det er mere end nogen anden de vestjyske enges karakterfugl, den store eller den sorthalte korsnæb. Og efter kommer der en gråand, der godt kamuflerer druer, og så en af de almindelige småfugle deroverfra, rørspurven, der er det både sommer og vinter. Selv i den hårde vinterkulde kan vi høre den pipe der udenfor. Og så den lille sjove strandtuse med den hvide streg hen ad ryggen, det er den lille sivsang. Den ruede i tusindvis derude. Her maler den unger i redden i bunden af røren og ligger ruende under duskblomster fredløs. Sivsangeren havde også en fætter derovre, rørsanger, men den er sjælden i Vestjylland. Når den er så sjældent ude, som den er, så tror jeg, det er reddenspøg. Det er fuldstændig ingeniørværk klistret op mellem 3 strå. Og det blæser så forbistret ud, så det er næsten umuligt at få disse redder til at hænge fast. De blæser ned de fleste af dem. Jeg tror, det er en af grundene til dens sjældenhed. Det er lige den dag, ungerne kommer frem. Fatter kommer hjem for at høre, hvor mange det er blevet til. Det er altid spændende. Han sidder og snakker lidt med hunden, og så skynder han sig ellers ud efter mad. Uden for en stor og næsten ufremkommelig dunhammerplet har vi hansværnen liggende. Og inde midt i pletten har parret reddet. Ungerne er i færd med at komme frem, der er 3, og så ligger der endnu 3 æg tilbage, der ikke er udbrudt. Så kommer hunden hjem, men hun var meget forsigtig. Hun lå i godt 3 timer bare lige at stakke hovedet frem. Til sidst tog hun dog mod til sig og ændre redden. Først ser hun sig forsigtigt omkring. Hun rigtig strækker hals, så kan hun nå at kigge ud over røren. Her har vi den sorthalsede lappedukker for redden. Den dækker æggene til, hvad den altid gør, inden den skal forlade redden. Det var en måge, der kom forbi. Der er store hættemågekolonier derude, og når man går og vader, der hænger mågerne som tætte hvide sky over hovedet på en. Man skal ikke tage det over i søndagstøj, man bliver helt overkalket. En lille Mikkel, han løb ned i sit hul, men det er ikke dybere, end vi kan tage ham frem, og nu skal han så fotograferes. Han er ikke ret gammel, men alligevel ser det ud til, han har en grumme, dårlig samvittighed. Han er ude i kanalens land, han kan godt svømme, men han holder ikke af både, og yderst på pjusket kommer han ind igen. Og her har vi rålammene, som vi er til ser græsende uden for hytten. Så går vi en tur langs den gamle, næsten tilgroede landkanal og standser et øjeblik ved jetjægernes parkeringsplads. Her har vi den. Det er guldsmede, der i tusindvis overnatter i tagrørene. De sidder hver morgen indtil solen har tørret dukken af vingerne på dem, så først kan de gå i luften. Her varmes motorer, og så glider de en efter en. Her er padderokker og bukkeblad på et dømt parti. Og herude kan vi finde det mest sjældne festgræs, der blomstrer i det allertidligste forår. På åbne tørre pladser mellem rørene står den lille engbiole. Og jomfruhåret står og blomstrer og duver i vinden. Men terrænets fornemste perle er jo uden tvivl Rørdrum, som her havde sin største danske yngleplads. Der er ikke en af 10.000 danskere, der har set en Rørdrumrede, men den ser sådan ud. De ser et meget yndet objekt for æggesamlere, og jeg har adskillige gange blevet fuldt 100 kroner på sådan et kollega. Men selvom jeg visselig samtidig har været fattig, så har jeg dog aldrig været så fattig, så jeg har solgt et Rørdrum kul. Og det er jeg faktisk vigtig af. Det er hunden derhjemme,
Hun sidder og gisper i sommervarme. Så rydder hun lidt op i redden, smider en æggeskal udenfor, og bare efter skal ungerne have mad. Vi kan se, hun gylper til. Det er smågæder eller ål, hun har fanget. Nogle er mindre for de bandinsekter eller halvfordøjede fiskeretter. Ungerne er cirka 3 uger gamle nu. Det var sidste gang, vi så dem. Og det her er vel nok den største botaniske sjældenhed, der var derovre. Kongebrej, der ifølge botanikken slet ikke skulle findes på disse breddegrader. Ellers er det blomster af forskellige slags røde, gule, blå. Her er kravefod og den gule snølter skjern. En af vores største ranunkelarter. Langbladet ranunkel, der bliver op til 1,5 meter høj. Der er gøgeort. Og den sjove plante krebseklo, der det meste af året opholder sig nede på bunden. Og oppe på bredden står der bredbladet mærke, så de næsten danner hele krat. Hernede ved kanalerne kan vi også træffe et dyr, man meget sjældent for at se over. Ikke fordi den i og for sig er så sjældent, men den lever så skjult, så man næsten aldrig får øje på den. Det ligner en helt søslange, som den bugter sig afsted gennem vegetation og vand. Og odderen er et mærkeligt dyr på mange måder. De fleste dyr har jo ganske bestemt yngletid. De yngler altid for den tid af året, hvor det er lettest at finde føde. Men her kan odderen være ligeglad. For der er lige så mange ål i mudderet om vinteren, som der er om sommeren. De er måske endda lettere at fange om vinteren, fordi de er mere døde i det. Og den tager ingen hensyn til årstiden. Den yngler året rundt. Op under den blå himmel kredser en ret stor rovfugl. Det er en af kærhøgene, rørhøgen, den største af dem. Og det er uden tvivl den vanskeligste fugl, jeg nogensinde har filmet. Vi har været forgæves i 2 år, før det endelig lykkedes at få den her i kassen. Og da den endelig kom, så havde vi kun 5 minutter at arbejde i. Lige mens den parterede en blishønnekylling, så var audiensen forbi, og så kom den i hvert fald ikke tilbage igen den dag. Nu er ungerne blevet større. Kun den mindste af dem har endnu den hvide ungedragt. De store har fået den chokoladebrune og ungfulde farve. De er ikke gode at komme nær. De vil både bide og krasse. Den anden repræsentant af kærhøgene, hedehøgen. Og det er hunden, der er beredt nu. Det er sjældent, hannen kommer derned. Det kan dog ske. Han er lyseblå med den sorte streg i vingen. Her er idyl i rørskov. De store brasenlager, og det går helt vildt på grundvand. De er lettere at fange. Man kan tage dem med ketcher, og til nød med de bare næver. Og de unge mennesker tager det med en knusende ro. Om der slipper en fra den, de kan hurtigt fange en ny. Lige vest for terrænet har vi så klitterne og havet. Bønkefuglen har sine himmelblå æg ind under en lyngtot, og en anden er i færd med at made åen. Og selv her i der arve klitsand gror blomsterne frodigt. Der er klokkeløb derude, og der er almindelige blå klokker. Et sted har ræven holdt måltid, og af de rester, der ligger tilbage, kan vi se, det er en malamuk eller en stormfugl, der er slået ind på kysten. På fugtige pladser står den forholdsvis sjældne sommerkongvand eller liden vintergrøn. Og herude kan vi også træffe Danmarks mindste rose, kliprose. Den bliver kun et par tommer høj. Den kommer lige op igennem revlen risene
og står og blomstrer. Den har en duft, som ingen anden rose har. Oppe fra en kliptop ser vi ud over en del af terrænet, det åbne, flade land. Her ser det ud som huset, der er i færd med at brænde, men det er kun en myggesværm. En tornigers har reddet i en rørstak, det er en hund, der er hjemme. Så kommer han gylper op og stopper ned i halsen på hunden. Og lige så snart han er færdig, så gylper hun igen og stopper ned i halsen på ungen. Det er en af de mellemhandler, man godt synes skulle spares. Ud over rørene veksler lys og skygge. Og så er det rigtig sommer derude. Noget af det, man altid skal være forsigtig med, når man færdes i naturen, er ild. Man skulle jo ellers ikke tro, at sådanne koldgrønne rør kunne brænde, men det kan de. Og der var ikke noget at stille op. I hvert fald ikke, hvor vinden var på. Der var kun at vente på, at en af kanalerne skulle bremse. Det er fiskerne i sådan en kanal, der bjerger deres båd. Brandbilen kommer derud, men den kan jo intet udrette. For skams skyld lægger de dog en slange ud og begynder at sprøjte derovre i vindsiden, hvor man jo nok kan bekæmpe ilden lidt. Men selvfølgelig springer slangen. Det gør den enhver ordentlig ildbrand. Så går strålen den gale vej, og sådan så det ud, da ilden endelig var gået ud af sig selv. I træktiden har vi sjældenheder derovre, som fiskeørnen her. Ørnen holder ikke af at blive filmet, den flyver sin vej, men kolliderer med trådene og taber fisk. Og en gang imellem ser vi tranen, der i over 100 år ikke har ynglet her i landet, men pludselig har begyndt igen. Så kommer den dag, da kulturen holder sit indtog herude. Så bygges der pumpestationer, og gravemaskinerne æder sig frem igennem de lille rørdrag, trækkende snorlige kanaler efter sig. Lige her er jorden ikke så dårlig, men det er desværre kun ganske få og ganske små oaser i sandørken. Ellers er det de allerfleste steder 3 meter gnistrende hvidt havsand, måske med et ganske tyndt mårlag over. Vi skal over ved den tid, jagten går ind i august måned, før der blev pumpet tør derude. Tidlig morgen ved hytten. Solen er i færd med at stå op. Tågen ligger ud over terrænet. Søen er blank som et spejl. Det er ikke særlig godt vejr til andejagt, men vi er nødt til at bruge vejret som det er, når vi er derude. Og nu skal vi ud efter ender og vader. Lige herneden på hytten har vi en landingsplads for vores båd. Og ude midt i rørene er der en anden landingsplads. Det er den blå vandnymfe, der holder til på bladet der. Herude ligger så båden. Så stager han sig frem gennem digen, eller en af de gamle, næsten tilgroede kanaler, hvor han tror, hænderne ligger. Det er ved den tid, de hvide åkander blomster, nøkkeroserne, som de også kaldes. De ligger på sine steder som tæpper ud over vandet, så det næsten ikke er til at komme igennem. Så får hunden ordre til at gå ind i rørene for at jage ænderne op, og snart falder så den første. Den bliver hentet med det samme og afleveret i båd. Det er det, vi har hundene med til, men derfor skader lidt ros jo aldrig.
man skulle have stedsans, hvis man gik og vadede. Når der er tusinder af tønder land af den, så kan man gå så inderligt vidtdelende, uden at ane, hvor der er syd eller nord. Men skete det, skulle man bare stå stille og lytte. Så kunne man altid høre havet. Og når man så gik i modsat retning, kom man til land. Rapport. Kom så helt hjem med. Der kommer igen et par botaniske sjældenheder. Først klitsøernes blomst, den bladblå lobelia, som groede i stort antal herude, og blærerødet med den gule orkidéblomst. Det er jo en af vores insektædende planter. Der bliver skudt bagasin med et lækkert småkrav. Man skal bare passe på, når man bruger så stor en hund til at hente dem, at ikke den kommer til at synke mundvandet på hjemmebag. Det er bagasin af jejler og hvidklier, han står med på tasken. Sådan en varm augustdag skal man selvfølgelig have fuglene gjort i stand med det samme, ellers bliver de dårlige. Så vi skynder os hjem med dem. Der høres pludselig et spogefløjt. Spogen bliver fløjtet til. Det er nogle store spog. Den skal ikke spises derude. Den bliver kroget, som det hedder. Indvoldene bliver trukket ud. Så bliver den puttet i en pose, der bliver bundet for, så fluerne ikke kan komme til den, og den bliver hængt op på hyttens nordgavl. Og her bygger den unge mand sten, eller skærm af sten. Han skal sidde bagved for at skyde sporer. Lokkefuglene bliver sat ud. Dem skal man helst have en helt lille flok af. I hvert fald mindst dobbelt så mange, som han er der. Hører man en spog ved det fjerne, så kalder man af den, lige nok til at tiltrække dens opmærksomhed. Og nu må der være spog i nærheden. Vi kan se, han fløjt. Den kommer svingende ned over lokkefuglene, og det slap den ikke godt for. Den bliver hentet det samme, så han kan være klar til den næste, og så går det ellers slag i slag. Her kommer en til. Den gik det ikke bedre end den første. Han skyder knusende godt, den unge mand. I hvert fald på film. Nu er vi nået hen imod juletid. Rørene er gule. Man er i færd med at grave den gamle landkanal op. Kun stærk frost kan standse maskiner. Det bliver vinter med en død fin af en hund på kanten af kanalen. Det er det eneste sted, der er åbent vand, og her samles det levende. Og der står spor i sneen af odder, rev og rørdrum ved siden af hinanden. Det er rørdrummen, der har gået der. Den skulle jo slet ikke være på den tid. Men der er altid nogen, der overvintrer, og de har det ikke godt. Den ser lidt sløj ud, den der. Men den er dog ikke ringere, end den kan gå til angreb. Odderfoden følges, til man finder det hul, hvor den fisker. Den fisker altid ind under skøreis, der hænger i røren. Der kan man høre den. Det kan ske, at han stikker næsen frem og skal kigge, når det bliver roligt, og det var det, der skete her. Og her holdes vinterjagt på rev. Vi har inviteret den stedlige jagtforening derude, har delt os i 2 hold. Det ene hold trykker rørene igennem, det andet står for at skyder, og så skifter de selvfølgelig. Så starter klapperkæden. Og sådan en dag kan det godt ske, at man får, som man siger,
det årlige fodbad, hvad enten man trænger til et eller af. Isen er ikke lige stærk over det hele. Her sidder en stakkel i vand til maven. Og det værste er, at man bliver altid overbegribet ved sådan en lejlighed. Spot og skade føles næsten altid ad. Men det køler jo i hvert fald rart på fødderne. Så kommer der Rejf, og han blev forfærdet. Naboposten har også foredrev. Udbyttet vurderes og beundres. Og de vender hjem efter en jagtdag, der nok skal mærkes i omagens hønsebestand. Her ser vi paraden, og bagefter pynter rævene svært for den vintertomme gavl. Ved aftens tid samler stærene sig i resterne af en lille plante. De kan være i flokke så kolossale, så det ligefrem lyder som torden, når de lærer. Og solen går ned bag den lave kliprække efter en dejlig dag.